Lad os bede sammen. Helligånd, du er her, og du ønsker at møde os der, hvor vi er lige nu. Du ønsker at fylde os op med din kraft, med din visdom, med dine gaver, med din frugt. Jeg beder dig nu om, at du må gøre dit værk her midt i blandt os. Du må fortsætte med at gøre det, som du allerede har begyndt i nogle hjerter. For vi har mere i vente for dig. Vi har mere i vente. Ja. Amen. Nogen af jer er ikke helt klar, kan jeg se. Jeg har lige brug for få lidt hjælp her. Tobias, kan du bare sådan for at vælge en tilfældig frivillig? Prøv lige at tage en kiks, eller fortæl mig, hvad der er i. Der er ikke noget i. Der er ikke noget i? Nå. Det var lidt mærkeligt noget. Jeg har faktisk hørt en påstå, hvor han har tallet fra. Det ved jeg ikke. Men han sagde, hvis Helligånden forlod kirken, så vil 90% af kirkens arbejde stadigvæk bestå. Det er lidt stort, og lidt voldsomt, og lidt provokerende sat. Men spørgsmålet er, om der ikke er en pointe. Da disciplene, de blev efterladt af Jesus Kristi himmelfartsdag, så sagde han til dem, vent og tag imod. Vent indtil der sker noget, og så skal I tage imod det. Så skal det forvandle jeres liv. Og de går ind, gemmer sig. Og så sker der det her fantastiske pinsedag. Men jeg tror desværre, at det ligger meget naturligt for mange af os, at der skal jo ske noget, og der skal ske noget nu. Vi skal i gang. Det ligger i hvert fald til mig. Vi skal i gang. Og så ender det måske desværre med, at vi gør det i egen kraft. Vi sætter alle mulige gode tiltag i gang i egen kraft. Vi får ikke ventet, vi får ikke taget imod det, som han egentlig vil med os. Som han ønsker at give os. Og jeg tror, vi har meget mere i vente end en tom kiksepose. Tom kiksæsk. Men jeg tror desværre, det er ofte sådan, vi lever vores kristenliv. Vi har taget imod Jesus, og det er dejligt. Billetten er sikret til evigheden. Men der er mere at få. Der er mere i vente. Lad os læse på vers sammen nu. I Isaias 44:3 står der, for jeg udgyder vand over den tørstige jord, strømme af vand over det tørre land. Jeg udgyder min ånd over dit afkom, og min velsignelse over dine efterkommere. Og Johannes 7:37-39. På festens sidste og største dag stod Jesus frem og råbte, den der tørster skal komme til mig at drikke. Den der tror på mig skal det gå, som skriften siger. Fra hans indre skal der rende strømme af levende vand. Det sagde han om den ånd, som de der troede på ham skulle få. For ånden var der endnu ikke, fordi Jesus endnu ikke var herliggjort. Men for 10 dage siden, der var det Kristi himmelfart. Der blev Jesus herliggjort. Det er det, vi mindes den dag. Og derfor er ånden kommet her til jorden. Helligånden er her. Som der står i Apostlenes Gerninger 1:8. Men I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer. Og I skal være mine vidner, både i Jerusalem og i hele Judæa og Samaria, og lige til jordens ende. Der er så meget mere i vente, end det, som vi selv kan finde på. Jeg har en okay fantasi. Nogle af jer har en meget bedre fantasi end mig, garanteret. Men jeg kan finde på rigtig mange ting. Og det kan I sikkert også.
Vi kan komme, der er også, jeg er ikke dum, jeg tror jeg sådan er okay middel. Men der er sikkert mange af jer, som er meget klogere end mig, som kan finde på mange flere ting, som har læst meget mere om ledelse, som har læst meget mere teologi, end jeg måske gør og kommer til og interesserer mig for. Men selvom vi slår pjalterne sammen og finder, strikker sammen alle de her ting, alle det her ledelsesteori, hvor man kan øve sig i at blive rigtig dygtig til musik, sådan så det lyder lige så godt, som det gjorde i dag, eller endda endnu bedre måske, hvis det kan lade sig gøre. Man kan øve sig, man kan øve sig, man kan arbejde, man kan sørge for, at kirken ser flot ud, ligesom den gør hver eneste uge, fordi vi har nogen, der knokler med rengøring. Og det er jo mange af jer, altså hvad her, som tager en kæmpe tørn. Vi kan gøre alle de her ting. Man kan lave teenagearbejde, og man kan gøre, hvad man kan for at give dem en god oplevelse. Det havde vi i fredags, hvor Tobias og jeg var til Collision by Night, og vi var i Vadum Kirkecenter. Det var en fest. Vi kan gøre alle de her ting i os selv. Men hvis ikke Helligånden er med, så bliver det lidt lige meget. Så bliver det lidt kedeligt i længden. Så bliver det kun så langt, som mine strabasser, mine kræfter, min visdom, min energi kan klare os. Men ved I hvad? Okay. Og svær især, men ved I hvad? Vi har meget mere i vente. På grund af pinsedag, så handler det ikke om, hvor meget jeg kan formå, og hvor meget energi jeg kan mønstre. Men det handler om, at Helligånden også kom til jorden. Og hvad skete der egentlig den her pinsedag? Nu fik vi to beretninger om det. Jeg skal bare lige en hurtig parentes. Hvor mange af jer har prøvet at sidde med i det kæreskab og tænke, jeg mangler et eller andet? Der er et par stykker af. Så vi kan godt identificeres med præsten der. Men der skete noget helt specielt. De havde ventet, de havde søgt Gud i de her 10 dage. De havde siddet inde. Og nu kommer det her kraftige vindpust, og tunger som er ild sætter sig på dem, og de begynder at snakke alle mulige sprog. Der står videre i teksten, som jeg læste, der står der, og nogen spottede dem og sagde, at de var fulde. Det må have fuldstændig skørt den her pinsedag at se, og samtidig fuldstændig fantastisk. Fordi det, der skete, det var, at den treenige Gud kom på jorden og for at tage bolig i enhver, som tror på ham, på Jesus Kristus som Herre. Det var det, der skete. Det var det, der startede der. Og hvad betød det så? Hvad betød den her pinsedag egentlig for apostlene? Ja, lad os prøve at tænke os lidt om, hvem var de her apostle? Der var nogle fiskere, der var nogle få stykker, der kunne rigtig meget med sådan lærer og undervisning. Der var nogle få stykker, der kunne rigtig meget med tal. Jeg tror, der var nogle toller iblandt. De skulle nok klare sig, ikke? Men det var ikke lige dem, man sådan måske ville have valgt. Og den her flok, de sidder ene på deres rum, og de fik lige pludselig et fokus. De fik lige pludselig et fornyet formål. De fik begejstring. De fik liv. De fik power. Det levende vand kom og forvandlede dem fuldstændig. Så de gik fra at sidde lidt for sagte inde i et rum til at træde ud. De havde ikke hverken de store talegaver, eller den store uddannelse, eller den store organisation bag sig, selvom der ikke er noget galt med nogle af de ting. Men det havde de ikke. De trådte ud i Helligåndens kraft. Og de var så målrettet, og de havde så meget tillid til Gud. At kirkehistorien fortæller, at 11 ud af 12 var villige til at give deres liv for deres tro. De var, og der har jeg regnet Matthias med, som afløste Judas.
De endte med at dø, fordi de var så fyldt med ånd, kraft og liv, at de var lige glade med deres eget liv. De ville ud med evangeliet. Og ved I hvad? Peter, efter at han har modtaget Helligånden og begynder at prædike, så siger han noget, som er mega provokerende. Han siger sådan her. I, og det siger han til folket, I har slået livets fyrste ihjel. Jer, der hører det her, I har slået Gud selv ihjel. Hvis det ikke havde været i Helligåndens kraft, han havde sagt det, så var det hele stoppet der. Så ville de have overmandet ham. Så ville de have slået ham ihjel, for sådan noget siger man bare ikke. Men det var Helligånden, der talte igennem Peter, og i stedet for, at han fik tæsk, så omvendte de sig og fik et nyt liv. For kirkens historie op igennem, så er Helligånden drivkraften, motoren, men også den, som holder kirken oppe. Igennem en masse svære ting. Ja, der er mange, mange dygtige mennesker, også i kirkehistorien, som har haft et stort intellektuelt og store ledelsesgaver og så videre. Men der er så sandelig også lige så mange fjolser, som har gjort dumme, dumme ting, som har ødelagt for kirken. Men kirken er blevet holdt oppe alligevel af Helligånden. Og kirken vil blive ved med at være overlev og være en kirke, på trods af forfølgelser. Der er flere mennesker, der bliver forfulgt for deres tro i dag end nogensinde. På trods af modstand. Fordi det er ikke mennesker, der holder kirken oppe. Det er Helligånden. Og derfor er det også så vigtigt, at vi forstår, at det ikke handler om, at vi skal holde kirken oppe, eller at vi skal have alle de rigtige idéer. Men at vi tillader, at han får plads. Fordi hvad betyder det for os i dag? Hvad betyder det egentlig for os i dag, den her pinsedag? Er det bare en undskyldning for at synge i al sin glans, nu stråler solen? Det er det måske for nogen. Er det en undskyldning for at have en ekstra fridag? Det er det for nogen. Men hvad betyder det egentlig for os i dag, at Helligånden kom til jorden? Det skulle gerne betyde rigtig meget. Fordi Gud har ønsker for os. Han har et kæmpe ønske om, at vi lader ham elske os. Men han har også et kæmpe ønske om, at vi lader os fylde af Helligånden. At Helligånden bliver vores motor. At Helligånden bliver vores drivkraft. At Helligånden bliver vores visdom. At vi lader os fylde af Helligånden, så vi vokser i åndens frugt. Paulus, han beskriver det på den her måde. Det kan jeg rigtig godt lide. Det er Galaterne 5:22. Han siger, åndens frugt er kærlighed, glæde, fred, tålmodighed, venlighed, godhed, trofasthed, mildhed og selvbeherskelse. Mange flotte ord, ikke? Det er det, der sker, når vi lader os fylde ånden. Så vokser vi i det her. Og Gud ønsker, at vi skal vokse mere og mere. At frugten får lov til at slå rod i vores liv og i vores menigheder. Og jeg længes efter, at Betania, at alle dele af Betania, at alle dele af kirkelivet i Aalborg, i Danmark, i verden, ikke er kendt for musik, selvom det er fint, at man er kendt for musik, ikke er kendt for gode traditioner, selvom det er godt at have gode traditioner, ikke er kendt for at have nogle dygtige, flotte katedraler rundt omkring i verden, men er kendt for, at åndens frugt er der. At der er en kærlighed. At der er en glæde. At der er en venlighed. At der er en omsorg for hinanden. At der er en tålmodighed med hinanden. At åndens frugt fylder os. Og at vi vokser i åndens gaver. Fordi det er sådan, Helligånden ønsker at give os, og har givet os gaver. Nåede gaver. Ikke gaver, som vi har fortjent.
Ikke gaver, som vi har gjort sådan og sådan for at få, men gaver, som Gud ønsker at forløse i vores liv. Det er de her, nogle af de her åndelige gaver, som profeti, som tungetale, som visdomsord, som billeder, som forbøn, som hjælpsomhed, som lærergaver. Der er også rigtig mange af de her gaver, som er knyttet op omkring vores personlighed. Hvor Gud han... Jeg synes, Gud han er fantastisk. Han skaber en person. Og så tænker han, det her det er en fantastisk person. Og ham lægger alle mulige også naturlige gaver i. Og så når han stiller sig til rådighed, så ønsker jeg at forfine de naturlige gaver, som han har. Sådan som mennesker møder Jesus. Gud ønsker, at vi skal lade gaverne vokse, og vi skal tage imod det, og vi skal være frimodige i det. Og det handler ikke bare om følelser. Helligånden handler nemlig ikke bare om følelser. Helligånden er så meget mere end bare den der ristlen på ryggen, når vi oplever, at Gud han giver os et eller andet særligt. Og så ønsker Helligånden, at vi skal vokse i åndens kraft. Paulus, han formulerede det sådan her i Filipperbrevet 4:13. Alt formår jeg i ham, som giver mig kraft. Helligånden ønsker at være vores drivkraft, ønsker at være vores energi, ønsker at motivere os, ønsker at løfte os op, ønsker at bære os og gå med os. Så når vi går, så går vi ikke alene. Når vi tjener, så tjener vi ikke alene. Uanset hvilken tjeneste vi har, så tjener vi ikke alene. Uanset hvilket liv vi lever, så lever vi ikke alene. Uanset hvilke ord vi taler, så taler vi dem ikke alene. Men Helligånden ønsker, at det skal være i hans kraft, at vi lever, og at vi er. Og så udfordrer han os nemlig også til at lære at kende hans timing. Til at vente og til at lytte. Og det er noget, som sådan en som mig har brug for igen og igen at lære mig. At vente og at lytte. Og gå efter Guds timing og ikke gå efter min utålmodighed. Man kan selvfølgelig sige, at gøre noget godt for andre mennesker, det er aldrig forkert, uanset om Helligånden har prikket dig på skulderen og sagt, at du skal gøre det eller ej. Men der er nogle gange, at vi har brug for at lære os selv at vente og lytte efter hans stemme, efter hans vejledning. Og det er udfordrende for os, men det er så vigtigt. Fordi hvis vi ikke lærer at lede og være i Guds timing, så ender vi bare med at gøre det alene. Så ender vi med at være en pose kiks, hvor der ikke er nogen kiks i. Og det ser fint ud på ydersiden. Og man glæder sig til at få en kiks, men der er ikke rigtig nogen kiks deri. Så hvad er det, vi skal? Lige et øjeblik. For det første, så bliver vi nødt til at forstå, at det ikke er nok med en tom kikspose. Og jeg ved godt, det er et plat billede, men jeg håber, I fanger den alligevel. Det er simpelthen ikke nok. Og nu får du den her, Tobias. Og du må godt dele. Vi har brug for at lade Helligånden komme med sin kiks, med sin liv ind i vores liv. Og så kan vi tænke, hvad er det, vi skal gøre? Hvad er det, vi skal gøre? Der var der en, der engang sagde det til mig. I en menighed, i et kristent liv, så er der to, så er det en båd, og der er to årer. Den ene hedder bøn,
og den anden, den hedder arbejde. Bøn og arbejde. Hvis vi bare sidder altid og venter og aldrig kommer os afsted, så sejler vi cirkler. Hvis vi bare arbejder og knokler og knokler og knokler uden at vente, og uden at lade Helligånden tage styring, så sejler vi også i cirkler. Vi må gøre, hvad vi kan som mennesker. Vi må øve os. Øve os i at lave nogle gode gudstjenester. Øve os i at lave nogle gode rammer. Øve os sådan, så vi faktisk kan finde ud af at tage en E-mol, når det er det, man skal på gitaren. I stedet for, at man tager en G, det giver en lidt anden lyd. Vi må øve os, så vi faktisk ved, hvad vi gør. Og vi må gøre vores allerbedste. Men vi må være klar over, at hvis det ikke er Helligånden, der har styringen, hvis det ikke er Helligånden, som vi giver plads til, så er al vores dygtiggøren, det er ingenting værd. Vi må øve os og gøre vores bedste, for det har Gud skabt os til, og så må vi lade Helligånden få plads. Og så skal vi til at komme i gang. Der stod sådan her. Den, der tørster, skal komme til mig og drikke. Den, der tror på mig, skal det gå, som skriften siger. Fra hans indre skal der rinde strømme af levende vand. Og det er det, jeg håber. Det er det, jeg beder om for mit liv. Og det er det, jeg beder om for vores menighedsliv her. At der skal rinde strømme af levende vand. Ikke brakvand. Ikke brakvand, som kom for 20 år siden, og så har ligget stille, og som vi drikker lidt af en gang imellem. Nej, levende vand, som flyder. Og ånden er her nu. Helligånden er her lige nu. Og jeg tror på, at Helligånden ønsker at møde os på en særlig måde i dag. Og jeg vil komme med en invitation. I lovsangen må godt komme op. Jeg vil gerne komme med en invitation til jer i dag. Og det er noget, som vi måske ikke gør så tit. Vi plejer lidt at gemme forbøn herinde ved siden af. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, at hvis du er her i dag, som ønsker ikke bare at være en tom pose eller en tom æske, men som faktisk ønsker, at der skal være rene strømme af levende vand, at du så kommer frem foran lige om lidt her. Så laver vi et helligt område her, hvor man kan knæle, hvor man kan stå, og så vil der komme nogen og bede en velsignelsesbøn for dig. Det kan også være, at du er her i dag, som tænker, jeg vil det der igen. Jeg har været der. Men det føles tomt det hele. Men jeg vil det levende vand. Jeg vil, at Helligånden skal vejlede mig. Jeg vil ikke, at mit liv bare skal være i min egen kraft. Så er det også i dag. Tag den her mulighed. Og når det begynder at synge lovsang om lidt, så gå frem her. Vær frimodig. Gør det. Handel på det, som Gud han vil gøre. Jeg vil lige bede en bøn nu. Helligånd, tak fordi du kom her til jorden. Og tak fordi, at du ønsker, at der skal rende strømme af levende vand i vores, ud fra os og i vores liv. Jeg beder dig nu om, at du må komme og virke iblandt os. Du er her allerede, men virk og mød hver enkelt, hvor de har brug for at blive mødt. Men lad os være frimodige nu, i Jesu navn. Ja. Amen. Lad os være frimodige.